det der med sport, det er rigtig, rigtig sundt. Det er sådan, at Mads, han har spillet fodbold her for mindre end 2 timer siden. Han har spillet en fodboldkamp og har fået en bold lige midt i smasken. Så det er altså ikke mig, der har givet ham albu eller noget som helst. Mads, værsgo og velkommen til. Ja. Og jeg kan sige, at jeg har ikke scoret i situationen. Og det var en indstilling til fodbold, som jeg er sikker på, at det nye medlem af Wall of Fame i dag, han vil bifalde. Vi har jo Wall of Fame over i Alka Boldgaden, hvor der hidtil er kommet 4 op at hænge. De første 4 er Lars Mini Hansen, Søvi Ottesen, den mange år i holdleder HV Stemann, og Simon Poulsen, der herfra kom til FC Midtjylland og senere til Hollands fodbold og på landsholdet. Vi sidder 6 i udvalget, der udpeger personerne til Wall of Fame. De 6, det er P. Jessen fra Sønderjyske. Det er Aarle Bryn Mortensen, der er tidligere sportschef her i HFK Sønderland. Det er Teddy Petersen, der er tidligere formand for HFK Sønderland, og som sidder i DBU's bestyrelse. Det er John Laversen fra Sønderjyske Fodboldsupport. Det er Kjeld Trane, der sidder i byrådet og også er medlem af totaloplevelsesudvalget her i Sønderjyske. Og så er det mig selv, Mads Sandermann, der er chefredaktør på Jyske Vestkysten, og som var så heldig her i 90'erne at være sportsredaktør på Jyske Vestkysten, sportsjournalist på Jyske Vestkysten, og få lov til at skrive om fodbold i blandt andet Haderslev. Og vi kårer i Hall of Fame personer, der som spillere og ledere har gjort en særlig indsats i tiden med Superliga-fodbold i Haderslev. Og det må man sige, at dagens person har gjort. Det er måske den enkelte person, der har størst betydning for, at vi her i Haderslev har et fodboldstadion indviet i 2001, og som er årsagen til, at vi er hjemsted for Sønderjyske Fodbold. Det er en person, der var cheftræner her fra 97 til 2004, da det hedder Haderslev Fodboldklub, HFK Sønderjylland. I den periode præsterede cheftræneren og holdet en af de største præstationer i dansk klubfodbold nogensinde, nemlig da man rykkede op i Superligaen i 2000 med et hold primært af lokale Haderslev-drenge og uden købespillere. Så det var en stor fornøjelse at kunne præsentere den næste deltager og modtager i Wall of Fame, og jeg beder alle om at rejse op og bifalde Frank Andersen. Tak skal jeg have. Jeg gerne og lige et par hurtige spørgsmål til Frank. Da du kommer til Haderslev her i 97, der kom du fra Silkeborg, hvor du havde været en del af Vesterholdstruppen i 94, du havde været assistenttræner på Premier League her. Hvad var det for en klub, du kom til her i Haderslev dengang? Jamen det ved vi jo begge, Mads. Altså, det var jo en bred amatørklub, i positiv forstand kan man sige, som jo ikke rigtig vidste, hvor man ville lande af. Vi satte os ned, og så havde vi nogle vilde ambitioner, vi kaldte den umulige drøm. Og den umulige drøm, den blev til mere, end vi egentlig havde troet med en sølvmedalje sidste år. Ja, der skete jo mange mindeværdige ting i din tid her. Nogen kan huske en kamp i oktober 98 herude på det gamle Atletikstadion, hvor vi jo bagud med 1-5. Til OB ved pausen og vandt 6-5. Men det mest utrolige, det var jo, at i 97, der ligger Haderslev Fodboldklub i 2. division. 3 år senere rykker man op i Superligaen. Hvordan kunne det ske for? Jamen, det er altså udgangspunkt i det, jeg bliver spurgt om, når jeg kommer rundt i hele landet, han har sagt. Alle der spørger mig, hvad er det her sønderjyske gen? Altså, hvad er det her for et omklædningsrum gen? Og det vil jeg tillade mig at sige, det ved jeg, hvad er. Altså, det er jo lige fra dengang, og også nu, også med de træneransættelser, man har gjort sig indtil i dag. Det er altså, sønderjyske, det er ydmyghed i ordets egentlige betydning. Og at man skal have så meget ud af hver eneste krone, man overhovedet kan. Og den grundighed og den ydmyghed, som vi nogen, der har været med til at lave lille fundament af det, vi står med i dag, det er jo den, man lykkeligvis har fortsat. Og så kan man sige, at vi havde jo virkelig som mål, at vi vidste jo godt, på et tidspunkt, så blev for fodbolddelen det for stort for Haderslev. Vi skulle gerne få en Sønderjylland, og det er jo fantastisk, at vi står i dag og konstaterer, at det er bare sådan. Ja, men de ord synes jeg, at vi skal give endnu et bifald til Frank Andersen. Stort tillykke.